Ja. Åh, smooth. Ja, det er jo fredag, ikke? Armdag. Bendag. Mums. Husk altid lige at have en lille beskeden grydefuld kylling liggende. Just in case. It's here all week long. You knew you were gonna have to do it. Hvis I ligesom mig har lænt som en gammel mand, så kan jeg altså varmt anbefale lige at lave sådan et par sving der. Så er jeg kommet hjem fra et styks bentræning. Jeg tænker alligevel at lave en lille recap her, fordi jeg er ikke blevet hardcore nok til at lave
voice over endnu. Så I får den lige i 2 bidder her. Der var fokus på power i dag. Eller for tiden har jeg fokus på power og eksplosivitet. Så det blev til nogle tunge squats, som I kunne se. Og så ellers en masse unilateral, altså 1 ben ad gangen. Plyometrisk arbejde. Og så jer der ikke ved det, plyometrisk en landing efterfulgt af et afsæt. Så alt hvor jeg hoppede let som en fjer kan karakteriseres som værende plyometrisk. Hvorfor gør jeg det? Skal jeg ud og lave højdespring? Nej, ikke foreløbig. Jeg synes bare det er fedt at se hvad jeg kan med min krop, og jeg er begyndt at blive glad for tal. Altså se at jeg rykker mig, se at jeg bliver stærkere i bænk, stærkere i squat. Kan hoppe højere, løbe hurtigere. Så ja, det vil jeg lege lidt med her det næste gode stykke tid. Men for lige at opsummere træningen og sige hvad jeg gjorde og hvorfor. Til jer der gider at blive hængende, så squatten, jeg tror det blev en 5 sæt af 3 gentagelser. Jeg fik en 3'er på 140. Langt om længe, det er jeg rimelig glad for. Og hvad var det så bagefter? Jo, det var noget jumping lunges. Jeg er ikke helt god i de der fancy navne endnu. Men en masse variationer af jumping lunges, eller split lunges tror jeg de hedder. Jeg har sgu svedt navnet ud på de andre, men det er alt sammen med fokus på at finde mine svagheder og mine styrker. Se hvor jeg er stabil og hvor jeg ikke er. Og der er unilateralt et rigtig godt værktøj til at finde ud af det. Men lavet en masse med vægt, en masse med elastikker, en masse modstand. Og formålet med det er egentlig, at når jeg lærer min krop at arbejde med modstand, så bliver det mere eksplosivt, når modstanden fjernes. Der er mange sprintere, som laver sprinterarbejde med modstand, og så når modstanden fjernes. Og det samme gælder for styrketræning. Ja, jeg kan sgu ikke koncentrere mig, når jeg bliver slikket i øret. Så er det madtid. Og til jer, som har det lidt svært ved benedage, ikke mig, men til jer, der har det, når det begynder at blive hårdt, når I egentlig ikke gider mere, så tænk lige på det mad, I kan få, når I kommer hjem. Og min mad, det er en KKK-salat, som består af, eller KKK, som står for kål, kikærter og kærlighed. Og så er der lige sådan et par wraps med kylling og resten af kålsalat. Der var lidt for meget til, at jeg synes, det var fedt at spise, mens jeg skulle kigge på det. Det er du gode på salat og grøntsager. Hvis I ikke er glade for det, gem det væk. Skjul det. Der er ingen forskel på børn og voksne, hvad det angår. Ja. Jeg fik ikke lige nævnt en af ingredienserne i min salaten. Det er jo broccoli stink. Nu skal jeg jo ikke lyde helt på Haim Øko kollektiv heldig, men lad os nu få brugt alle de råvarer vi har, ikke? Prøv at lade være med at smide halvdelen af det ud. Snit det tyndt, prøv det ordentligt, det smager så godt. Inden jeg forlader jer, så tænker jeg lige vil vise jer det endnu et måltid. Klokken den er 7, så det er i hvert fald et måltid igen. Hvis ikke et ekstra. Det er jeg har lige vendt rigtigt her. Couscous, kylling, rød peber, grønkål, rødløg, forsløg. Og som Stuart Stardust han siger, ja, lidt tabasco. Det er så godt.